Hej YouTube. Goddag, goddag. Det er mig, og det er ham. Vi er mennesker, vi kommer fra Danmark. Ja. Random info. Og vi har Mathias med baggrunden. Vil du sige noget? Yeah, dårligt. Det er Mathias, som elsker dårligt og pandekager. Og nu får du mig nu får jeg helt lyst til pandekager op. Kan du huske min coverbillede på Facebook? Pandekager, eller ind på Skype? Ja. Nå, ja, det her det bliver bare sådan random display. Hvor vi lige, eller let's play, hvor vlog kan man sgu heller kalde det. Hvor vi bare så snakker lidt med jer derude. En random ting. Og for helvede, hvorfor fejler jeg? Helvede. Og vi spiller ikke sammen, vi spiller hver for sig. Ej, the fuck? der var en by. Nå. A city! Oh no! It's a city. Godt så. Nu fejlede jeg ikke. Tilpas. Græsblok, jord, fjernlag. Ravet. Bottomless pit. Desert. Classic flight. Skulle have en masse pickaxes. Det burde være nok til pickaxes. Nej, jeg kan få 5 pickaxes. Jeg ved sgu ikke, hvordan man tager og stave til, men det er nok med E til sidst i stedet for palæ. Hvad? Ja, jeg vil også bygge et palæ. Nej, det er med E. Ja, det var også det, jeg sagde. Det var nok med E til sidst. Nå, jeg tror, det er E. Eller jeg vil bare bygge et eller andet random. Gør du det kreativt, eller? Ja, gør du ikke det? Nej. Nå. Ja. Skal lige se, om vi kan begynde at sove lidt. Ej, jeg vil bare bygge et stort hus. Hvad kigger du? Så vi skulle ud og hakke et træ. Træls jeg ikke har fundet jern endnu, for jeg skal fandme have ryddet mine grund. Grund. Nå, så det skal det virkelig, hva'? Ja. It's a creeper. Hold kæft. Den er god. Hej. Du sagde, der sang den for lidt sådan. Ja, det var fordi jeg så You Are The Creeper mod. Nå. Random mod. Jeg så en, jeg ved ikke hvad han hedder, men jeg så en for i går eller sådan noget. På YouTube, han sad og fik kommentarer fra andre folk med forskellige mods, han skulle prøve. Det sad han så og gjorde i en time, altså, eller havde forskellige mods, og han tog 5 minutter med hver mod, og det var nok meget sjovt. Det skal vi også prøve på et eller andet tidspunkt, tube. Nå, så det skal jeg virkelig. Mm. Så må det vel være mig, der skal installere mods og det hele. Yep. For du kan jo ikke finde ud af. Nej. Hvad med de mods, der du kiggede på for lidt, så var det ikke nogen, der var fede? Nogle af dem var. Der var sådan en, hvor du kunne selv vælge, jeg tror den hed The Cap Mod eller sådan noget. Fuck. Ja. Den hed The Cap Mod. Og så kan man selv vælge hvad? Kapper. De der Minecap, nej den hed Minecap Mod.
Hvordan går det med dit pille? Jeg tror ikke, det bliver til et palæ alligevel. Det bliver bare sådan en lille bolig ting. Mathias, vil du sige noget? Hvad? Det ved jeg ikke om et eller andet. Ja, det vil jeg faktisk gerne YouTube. Jeg vil lige sige, at I skal gå ind på Mathias Runesgaard, så de kan se min flødebolle-video. Bollevideo, du er ulækker. Flødebollevideo. Flødebolle! Har du lagt den ind? Ja, det gjorde jeg. Kæft, mand. Det kan jeg godt huske, det var sjovt. Det er Mathias, der kaster en Og flødebold snart i der hovedet. begynder mig og August og en, der hedder Mejlenholm, og lave nogle videoer, hvor vi ringer på døre og sådan noget. Det er meget sjovt. Det var også det, vi gjorde, da Ja. jeg sov ved dig. Så vi laver snart nye brugere. Så det skal I nok komme til at se. Så lav den. Siger Dorte. Så lav den, og så læg den der flødebolle ind også. Ja, igen skal jeg bare lægge den ind, YouTube. Han spørger, om du skal lægge den ind. Nå, okay. Det siger han ja til. Kæft, men det kommer til at tage noget tid. Nå, Så lige når vi får lavet nye ord der, så må I lige lave en god scriber der. Hvad? Scribe. Tuber, har du sat tid til? nej, det her det bliver bare en random jav. Der er der ingen tid. Eller Så. vi kommer Det til at video. se, hvor lang tid det tager. Ja, vi lægger den jo op. Waystone, kom nu og blæs mig igen. Mathias, hold kæft. Han Tube siger, du skal holde kæft. Tup. Jeg har næsten ikke engang sagt noget, Tup. Han siger, at han næsten ikke engang har sagt noget. Jeg kan godt høre selv, Jacob. Han siger, at han godt kan høre selv. Det er sjovt. Så har jeg lavet guld. Så for sat. Føles. Hold din kæft. Net Johnny. Janne. Ja, noget Johnny. Hvad fanden er det? Det er Dubloop. Hallo Deep. Hvem fanden er Deep? Det er Tube. Deep. Du kan sgu selv være en Deep. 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 Deep John. Deep. Sweet arm. Hold kæft med det der sweet ame. Jeg er bare i gang med at lave mønster på mit Mønstre på dit hvad? tage hjem med Jacob. Okay. hus. Hvad er det for et mønster? Bare nogle streger. Mhm. Hvad fanden synes jeg om det? Hun tog min dog. Nej, det gjorde hun ikke, nej. Ej. Det kan jeg sgu ikke lide. Der bliver også nogle byggekonkurrencer her på vores server, når vi får Sluk det der lort! ordentligt op at køre. Godt job. Ja, hvis vi får server sådan at den ikke har matchi, så lægger vi den ud på YouTube IP'en og sådan noget. Og så når I kommer ind, så får I nok skal skaffe materialer til at kunne skaffe materialer til at kunne være med i en byggekonkurrence, hvor så I får en grund, og så Gå får I, så væk, dumme ko. og så får I et vis antal tid til at lave et vildt hus eller noget, et eller andet. Hvad
fanden står der en ko og knipper om mit hus? Det vil kraftedeme ikke være bekendt. Hvad med hele linjen? Nej. Hvordan ser dit hus ud, Tube? Det ved jeg ikke. Jo, jeg gør. Det ser sjovt ud. Og det ser sgu dejligt ud. Dip. Haha. Det ser bare klamt ud, det der. Dit hus? Nej. For Hvad så? helvede. For det er noget af det mønster, jeg prøver at lave til mit hus. Det skal være sådan der langt. Ordentligt sygt vindue. Skal vi have alt mit jord her, så vi lige kan gå ud og så flade lidt ud til med der. Er Mathias taget hjem? Nej, han sidder ved siden af mig, ikke også? Mathias. Hvad? Nå, han er stadig. Hvorfor siger du pis? Ikke for noget. Nå, okay. Ved du egentlig, hvordan man lægger maps ud til download? Ja. Yeah. Okay. Når slutter videoen. Det ved jeg ikke. Det er random. Tube, Mathias han spørger, hvornår slutter videoen? Det ved jeg ikke. Tube siger, det ved han ikke. Okay. Top side, har I stadig 7? Yep, 7 subs. Så også sådan helt ny på YouTube. På YouTube. Konen kommer. What the fuck? Fuck, det er bare nederen det dag. Hvad? Jeg har ikke lavet mit hus i nøjagtigt samme størrelse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okay, der skal kunne være 4 der. Så sådan der. Ja. Det bliver sgu sjovt. Væk med hele den her vej. Eller linje. Tingens mor. Der skulle kunne være en. Godt nok ikke ret meget plads der, eller? Så du det? Nej, jeg så kun skalle af den, tror jeg. Så hvad? Det er bare Mathias, der kigger mine sms'er. Kigger, jeg så Messi kun. Hvad står der? Det er mega syg, den der, jeg... Hvad for en? Den der, du har der. Skålen? Ja. Det er en stenskål. Det var dig, der sagde mig, det var en skål. Eller rigtigt hedder den spade heri. Ja, det må det da gøre. Hvis du siger det jo. Nå ja, hvad skal vi så snakke om? Det ved jeg ikke. Det ville jo blive kedeligt, hvis vi bare er stille igennem hele videoen. Ja, det er vel det nok. Mathias, hvornår var du skulle hjem? Det ved jeg snart nok. Okay. Ja.
Hvis I ser, at dem her sådan halvt år efter, vi har lagt den ud, og i gang, det ved jeg ikke, hvis vi ved, hvad for en Minecraft-opdatering vi spiller på lige nu, så er det 1,4,4. Den helt nye. Eller, helt ny. Det skulle bare lige ses i går. I thinking I make that one. Kæft, man, det bliver dejligt, når det her det er lave. One more side. Det skal vi have gjort noget ved. Sunset. Dum. Og så Sunset Boulevard. Det er dejligt med en masse af de her brosten. Nej, stenmursten. Stenmursten. Godt nok stenmursten. Så skal vi bare have en masse træ, så vi kan få lavet gulv. Og så skal jeg også have en masse glas. Sådan vi, du mener sådan du. Sådan jeg kan få lavet noget gulv. Og det træls for den her opdatering, det er, at der er kommet en boks, som du ikke kan spille over lagen. Det kan man ikke. Mig og Tobias, vi spiller jo, når vi spiller på de fleste server, altså Let's Play Survival, så er det hjemme med mig, og Tobias er hver anden uge. Og det er et mareridt. Hold din kæft, Tobias. Hvad? Jeg sagde ingenting. Nej, jeg sagde ingenting. Jeg sagde bare ingenting. Nej. Det var Mathias. Nu kæft, jeg kan høre Mathias nemmere end du kan. Wow, hvor ser det bare godt ud i det. Du skal ikke snakke udenom. Ja. Hvad? Hvordan går det med kæresten? Hvad for en kæreste? Sådan en du aldrig får. Det er nok ret i. Ja, okay. Jakob han dør ensomt. Imens Tobias han stikker pumpen i rumpen. Yes. Jeg vil hellere stikke pumpen i rumpen, men nu dør ensomt. Hvem er dø hårdt? Die hard. Dø hårdt. 4,0. Den er god, nej. Nej, det er den nye Die Hard. 1,4,4. Det er ikke ligesom Minecraft-opdateringer. Det kan du hurtigt blive, Jacob. Vil du ringe til dem, der har lavet Die Hard, og sige, I skal lave det her som Minecraft-opdateringer? Yes. Har du deres nummer? Ja. Okay. Hvad er nummeret? Du sagde jo, du havde det. Ja. Nej. Hvad? Nej, hvad? It's because I'm sur. What the fuck are you doing? Jeg stikker pumpen i rumpen. Gang with stick the pump in the rump, so you can. Jeg vil lige prøve det her. Nej, det skal ikke være det skal være mejslet mursten. Mejslet stenmursten. Okay. Slap det af. Okay. Ej, det ser ikke så fedt ud. Det skal bruges til toilettet. Something I do with your pump i rump. Something I do with my pump in your rump. Nej, det lød ikke godt. Like a boom. Bom. Kan du huske Gongo Gaming? Tror du overhovedet, han har flere subs end os? Gongo Gaming? Nej, det kan jeg ikke. Hvem? Andreas, kan du huske ham? No. Det er Andreas fra vores klasse, han hedder Gongo Gaming på YouTube. Han har så sådan. Han har sikkert ikke engang nogen subs. Det tror jeg heller ikke. Jeg tror ikke engang han har videoer. Hvad? Mathias? Hvor mange subs har han? Det ved jeg ikke. 0, tror jeg. Skal jeg prøve at gå ind og tjekke? Jeg prøver at gå ind og tjekke. Godt. Sådan. Det var fandme sjovt nok. Og så. Yeah. Det er jo fordi vi har en shops. Jo, vi har subs. Men det har Mathias ikke. Jeg snakker om at kigge.
Det har du Jeg kan ikke være sikker, det er Mathias. Hvad er du bange for? Hvad siger du? Tube, eller hvad? Nej, At han siger hvad? nå, det er bare Mathias, der er mærkeligt. Mærkeligt, det der så skriver med en eller anden. Hvem er det, Mathias? Det ved jeg ikke, det må jeg ikke se. Det er en eller anden med T. Trine. Hun spørger bare, hvad jeg laver. Sådan, Jacob. Endelig kan du score. Hold nu kæft. Hun spurgte bare, hvad jeg laver. Knipper dig. Ja, i gang med at gå ned til hende. Nu ved jeg godt, at det er Trine. Ja, det er... Oh my god, Mathias, du er langsom. Ja, det siger jeg sgu også. Han er bagud. Han bliver aldrig opdateret med det nye. Ja. Mathias, han må leve i skam resten af sit liv. Jeg ved. Ikke noget. Jubitor. Jacob, han er i gang med at gå af til en video med hende. Hold nu kæft. Ej, hvem kan finde på at gå af til hende? Det er sgu da uden sagt. Nej, det er ikke. Det er det da. Ej, det skulle da også bare for sjov, mand. Jeg har ikke andet at snakke om. Jo, se, der er en edderkopper, der er 2 køer, der står ved siden af et træ, okay? Og en til der, og en til der. Hvad? Så tv? Nej, tak. Okay. Det må han heller ikke. For ellers, det provokerer. Så kommer der sådan en lyd om bag i baggrunden. Jakob? Okay, jeg skulle bare lige høre, om jeg havde mistet dig. Nej, du mister mig aldrig. Pis. Hold din kæft! Okay. Så... Du er sådan, man bare har lyst til at kaste ud af en skrant. Ja, da det var, at Mathias sagde, at du sms'ede med en eller anden. Før han sagde, at det var en, der startede med T, så troede jeg, det var din mor. T. Tjenne. Tjanne! Ja, for min mor hedder Janne. Og hun starter ikke med T. Trianne. Tjanne! Tjenne. Eller Trine blandet med Janne. Trianne. Trierne. Træerne. Kraftedeme med tube. Træerne. Er det en abe i træerne? Fuck, man. Nej, hvorfor siger du, der er en abe i træerne? Jeg siger træerne. Jeg siger ikke, der er en abe i træerne. Nå. Men ellers skulle Andreas være i træ. Hvis du nogensinde ser Andreas i et træ, så er det en abe i træet. Vi kan også sige orangutang. Gonker Gaming. Oh my god, man. Hvor lang tid videoen den har kørt? Rent. Det ved jeg ikke. Det ved han ikke. Jeg har ikke sådan en stopur lige ved siden af mig. Jo, min telefon, men den kunne jeg godt bruge, men hvis jeg ikke gider, så kan jeg ikke. Jeg er indlukket. Tube, tror du ikke, vi skal stoppe? Nej, Hvorfor ikke? det synes jeg bare ikke. Det synes jeg ikke, det er fair. Hvorfor ikke? Okay, jeg synes bare ikke, det er fair. Fordi mit hotel, det er så flot. Run, pitches. Run! Run, pitches. Run, pickles, run. Så snart jeg stopper med at mine sten, så jeg kan begynde at få noget træ, så jeg begynder at få noget sand, så jeg kan begynde at lave mit hus. Jeg vil ikke engang begynde på det nu. Nej, jeg synes sgu da også skaffe materialer, du er jo bare kreativ. Ja. Yeah. Kraftedme, mand. Heldig med 19, hvad helvede. Eleven overgår læreren.
Gonker Gaming. Mathias. Fuck, jeg er sulten. Jakob. Så er det Mathias her. Jakob han er lige ude og kigge efter Hannibal. No. Mathias. Yes. Har I været inde og se Andreas' kanal? Nej, det fik Jakob ikke gjort. Jeg tror han gør det lige her med. Tup. Okay. Yeah. Yeah. Det var det fejlen var. Lydløs bøvs. Jeg hader den. Jeg vil have dræbt Jakob. Jubi! Hvorfor dør han ikke? Jeg tror han... Ja? Jeg tror altså du skal lade være med det der. Hvad? Med at prøve at dræbe ham. Ja, okay. Men hallo, jeg tror også at Hannibal han er væk. Er du sikker? Helt sikkert, han er ikke kommet ind nu. Han leder efter Hannibal. Ellers er det bare en anden, der ude at gå med. Ej, nu tror jeg han har fundet hende. Super. Fundet hende? Ja, undskyld, han. Ham. Ja, ham så. Drenge. Jakob. Wow, det er flot det der. Eller, hvornår slutter videoen? Det ved jeg sgu da ikke. Snart eller hvad? Det tror jeg, hvorfor det? Men det var ikke for noget, det var bare lige for at vide det. Jeg er ensom. Ja, det har. I spillet? Ja, okay, der er du ret lige nu. Spiller der Jakob ikke sammen det? Nej, for det kan vi ikke. Der er en eller anden fucking bug ved den nye opdatering. Okay. Og en bug, det gør sådan, du... En eller anden ting, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke huske det. Jamen, hallo. Kan du godt se, hvad jeg gør nu? Nej. Ja, okay. Så for satan, det her, det bliver nu et... Det skal blive et kæmpe stort hotel. Ja. Det gør vi jo. Jakob! Altså, det er dig, Mathias. Ja, jeg er stadigvæk her. Okay. Hvorfor sagde du Jakob? Fordi jeg troede, han kom tilbage. Nej, han er her stadigvæk. Jeg tror han er ved at støvsuge. Det er meget sjovt. Grineren. Not. Okay. 1, 2, 3, 4. Hvor lang tid har jeg egentlig boet her, Tup? Det ved jeg sgu ikke. 2-3 år, tror jeg. Okay. Nu kommer Japsen. Jeps. Få ham lige. Ja. Jakob. Yeah. Har vi ikke boet sammen i 2-3 år cirka? 2-3 år? Ja. Nej. Det synes jeg heller ikke. Hvad så? Ikke 2-3 år. Halvanden? Nej. Næsten 2 år. Ja. Så næste år, eller her i år, eller til nytår, når klokken slår 12, så har vi boet sammen i 1 år, nej 2 år cirka. Har vi ikke? Nej, det synes jeg godt nok ikke, fordi at... Nå, ja. Okay, Så så... følger han bare ud. Så er jeg ensom igen, imens. Okay, på den det er også... Det skulle nok passe. Let me do all the feeling times, say yeah, hell yeah, say hell yeah, hell yeah.
Når han kommer igen, så tror jeg, at sgu, at jeg tager og stopper den. Living room, ikke også, Jacob? Jacob. Det var han ikke tilbage. This is love, this is love, this is love. The dog is coming! The dog is coming! No! Fuck. Wow. Nu har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, næsten 6,5 stack med stenmursten. Stenmursten. Ja, det lyder så åndssvagt. Det er ikke det lyder åndssvagt, det er bare, man skal sige sten mange gange. Sten, mursten. Eller 2 gange, og det lyder mærkeligt. Kan de ikke bare kalde dem brick? Det hedder den på engelsk. Bare kalde den for brick. Jeg arbejder 24/7. Gør du? Ja. Tror du ikke snart, vi skal stoppe episoden? Jo, det havde jeg også sagt, at når du kom tilbage, så vil jeg stoppe episoden. Mm. Men tror du, vi skal til at gøre det så? Ja. Yeah. Okay, jeg har lige en ting at sige til jer YouTube. Enten så roder jeg lige lidt med det her, altså bygger på det eller noget. Uden at filme, eller så lader jeg det bare ligge til jeg vil filme igen. Nå. Har du noget du vil sige, Jacob? Notch, cribs og det kriller i numsen. Okay, vi ses YouTube. Goodbye.